så står vi igen for enden af et kalenderår og kigger ind i et nyt år. Vi forlader et år, som på mange måder har været ligesom så mange andre år, men også på rigtig mange områder har været meget anderledes. Nyt land, om man så må sige. Måske fordi vi ikke helt er tilbage efter coronaen, og måske fordi vi aldrig kommer helt tilbage til tiden før corona. En af de ting, vi kan se, der er anderledes, er den måde, vi kigger på hinanden på, den måde, vi arbejder på. I Børneringens Fond arbejder vi blandt andet med det, der hedder ESG, som er en anden måde at beskrive en virksomheds ageren på end rent økonomisk. ESG står for Environmental, Social og Governmental. Og det betyder egentlig, at vi beskriver virksomheden ud fra, hvordan den er i en social kontekst, hvordan den belaster miljøet, og hvordan den egentlig lader sig styre, hvilke principper der styrer virksomhedens gøren og laden. Nu gælder det jo så fonde, men det er jo ikke det samme som, at vi ikke kan lade os inspirere af det i dagtilbudssektoren. Hvordan er det egentlig, vi arbejder med hinanden? Vi er jo blevet opmærksomme på den diversitet, der også er blandt børnene på en helt anden måde, end vi var for 30 år siden. Og miljøet, ja, det giver jo sig selv, at det skal vi passe på og have med i alt, hvad vi gør. Og alt det, jeg lige har talt om, er jo noget, der kommer på toppen af de ting, vi havde med ind i 2023 fra 2022. Nemlig kvaliteten af pædagoguddannelsen, manglende ressourcer, svært ved at rekruttere og alle de ting, dem har vi jo stadigvæk at arbejde med. På det administrative område har vi også ting, vi har gået og bøvlet med igennem flere år. Nemlig det administrationsbidrag, som kommunerne skal betale til institutionerne og dermed til os i Børneringen. Der er en række kommuner, som har slået sig i tøjet og givet den ene gode undskyldning efter den anden på, hvorfor vi ikke skulle have det bidrag, der er af os lovbestemt. Men nu er der kommet en udtalelse fra Indenrigsministeriet, der slår fast, at vi har ret til de procenter, der er angivet i lovgivningen, og at kommunerne har bare at betale ved kasse 1. Vi går ind i 2024 med nogle nye muligheder. Den nye normering betyder, at vi i princippet får bedre mulighed for at lave et super godt tilbud til børnene. Og det er jeg sikker på, at I alle vil vide og gøre brug af. Jeg vil slutte af med at nævne årets lederkonference, hvor jeg i år havde mulighed for selv at deltage på hele konferencen. Det var dejligt inspirerende for mig at se de mange ledere, der deltog, se de og høre de rigtig gode oplæg, og bare have et håb om, at lidt af al den inspiration kommer børnene til gode. Det er jeg sikker på, at det gør, og jeg glæder mig til det. Tak. Tak til alle jer ude i institutionerne, der igen i år har leveret en super indsats for at gøre dagligdagen spændende og interessant for alle de børn, vi bliver betroet hver dag. Også en tak til lederne, og en særlig tak til de mange forældre, der yder en ekstraordinær indsats i deres børns daginstitutioner. Også en tak til personalet i Børneringen, der hver dag laver et stort stykke arbejde for, at I kan føle jer trygge ud i institutionerne. Mit navn er Jan Engholdt Sørensen. Jeg er forperson i Børneringen. Glædelig jul.